Velkommen til. Vi vil være klar til at starte. Og jeg vil gerne byde velkommen til PISA-orienteringsmødet. Og vi er meget glade for, at I har afsat tid til at komme. Og det, som mødet generelt drejer sig om, det er, hvad er PISA i det hele taget? Hvordan gennemføres PISA rent praktisk? Hvad er det, PISA kan? Og hvad kan PISA ikke? Og inden jeg går i gang med mit oplæg, så er det lige et par praktiske ting. De slides, der blev vist her under seminaret, de vil blive lagt ud på vores hjemmeside på PISA 2015. Og I vil også få mailet et link til den. Der blev også videooptaget oplægene, og det er jo mest af hensyn til dem, som ikke har mulighed for at komme i dag. Men det blev så også lagt ud på hjemmesiden. Og så er der indlagt to pauser, og pausen omkring frokosttid, der blev budt på sandwich. Så det er sådan et overordnet program, og der blev så til sidst mulighed for at samle op på spørgsmål og kommentarer. Så vil jeg gå i gang med min del af oplægget, som er at give et overblik over PISA. Man kan sige, at PISA er kort fortalt at give et billede af, hvordan det står til med læringen i den danske skole. Og den måler selvfølgelig ikke alt, hvad der er formålet med skolen, og den viser et øjebliksbillede. Men det er jo en meget gennemtænkt måling. Der står over 70 lande bag den, og det svarer til omkring 90% af verdensøkonomien, der er repræsenteret i PISA. Så det er en meget stor og omfattende undersøgelse. Og den er jo så tænkt som et væsentligt grundlag for debat blandt fagpersonale og politikere omkring status og udvikling af skolevæsenet. Så den giver så at sige en temperaturmåling på, hvor vi er i Danmark. Så PISA kan jo bruges til at blive klogere på os selv. Den giver også mulighed for at pege på, hvilke lande der kan være at undersøge nærmere med henblik på at få inspiration til, hvordan vi kan udvikle vores egen skolevæsen. Og så kan I jo se på ud fra de forskellige undersøgelser, hvad det kan være relevant for jer i jeres hverdag. PISA-konsortiet består af en række stærke fagfolk på forskellige områder. Og jeg vil lige starte med at præsentere os. Derudover kan vi jo trække på en lang række specialister i udlandet fra det internationale PISA-konsortiet. Der er en række forskere fra Aarhus Universitet, Institut for Uddannelse og Pædagogik, tilknyttet PISA, som dækker hver af de fagområder, der testes i PISA. Og I vil høre oplæg fra nogle af dem her senere på seminaret, hvor vi går i dybden med naturfag og matematik. Dataindsamlingen er meget stor og kompleks, og det er Danmarks Statistik, der står for det. Og Monika vil holde oplæg omkring det rent praktiske omkring dataindsamlingen. SFI, der indgår Chantal Poul Nielsen, der er specialist i spørgeskemaundersøgelse. Fra KORE, ja, der er jeg selv. Jeg har overtaget ledelsen af PISA-konsortiet 2015 her fra 1. januar. Og vi har i KORE en omfattende uddannelsesforskning. Vi er blandt andet med i evalueringen af skolereformen, og derudover står vi også for evalueringen af EUD-reformen. Formålet med PISA vil jeg lige sige lidt nærmere om nu. Som udgangspunkt er formålet ikke at måle specifikt i forhold til de nye fællesmål. Det er at måle, hvordan de unge kan bruge de kompetencer, de har, hvordan de kan bruge det i det virkelige liv, via i uddannelsessystemet og på arbejdsmarkedet. Så er der, som vi også kan se her senere på formiddagen, betydelig sammenfald imellem fællesmålene og så det PISA-måler. Og der kommer et meget omfattende datasæt til rådighed ved PISA, og det stilles frit tilgængeligt for forskning i Danmark og andre lande, selvfølgelig i fuld anonymiseret form.
såvel elever som skoler er anonym. Historien bag PISA, det er, at det er 6. gang, at PISA gennemføres. Danmark har været med lige fra starten. Det er jo så en undersøgelse, der giver resultater på nationalt niveau. Det er det, den er designet til. Men vi kan så foretage en lang række underopdelinger på drenge, piger, på dansk og etnisk baggrund, på elever, der er meget motiveret for læring, elever, der er mindre motiveret for læring med via. Det kommer jeg også tilbage til. Hvis vi ser overordnet set på det, så her til PISA 2015, der er udtrukket 9.000 elever. Det er elever, der er født i 1999, så hovedparten af dem vil være 15 år. 15 år, det er det tidspunkt, hvor undervisningspligten slutter i de fleste OECD-lande, så det er baggrunden for at vælge det alderstrin for PISA-testen. Der er udvalgt 400 uddannelsesinstitutioner. Hovedparten af dem er folkeskoler og privatskoler, men der er også udtrukket nogle ungdomsuddannelsesinstitutioner, for det er alle institutioner, hvor der kan gå 15-årige elever. Og PISA er så inkluderende som muligt. Målet er, at så mange elever som overhovedet muligt skal gennemføre PISA-testen. Det betyder så også, at elever med særlige behov, at de kan tilbydes en særlig tilgængelig test. Der er også mulighed for helt at fritage elever med særlige behov. Det vil Monika komme nærmere ind på i gennemgangen omkring det praktiske i forbindelse med PISA. Hvad måler PISA? Ja, den måler evnen til at analysere, argumentere og kommunikere, mens man undersøger, fortolker og løser opgaver, som vi skal se eksempler på her. Også senere. Derudover spørges der også ind til en række personlighedsfaktorer, for eksempel motivation og vedholdenhed, som jo generelt har stor betydning for, hvad det er for nogle kompetencer, man tilegner sig. PISA-testen, den består, den tager 2 timer. Det er i forhold til læsning, matematik og naturfag. Naturfag er hovedområdet i år. Det vil sige, at der stilles særlig mange opgaver i forhold til naturfag og spørger særlig meget ind til forhold i relation til naturfag. Det går på skift imellem de 3 fagområder, hvilket der er hoveddomæne. Sidste gang i 2012 var det matematik. Og som nyt område i år er der så problemløsning i samarbejde med andre, det kommer jeg tilbage til. Eleverne får forskellige kombinationer af opgaver, så 2 elever besvarer ikke nødvendigvis de samme opgaver. Og det skyldes, hvis vi tager hele PISA-opgavesættet, så vil det vare 7 timer at løse det. Og da det kun varer 2 timer, ja, så eleverne laver forskellige kombinationer. Fordi som sagt er det en national data, der er indsamlet, så det der mål, det er indsamlet nationalt datasæt, som er repræsentativ for Danmark. Og så er der, udfylder eleverne også spørgeskemaer, det kommer jeg også tilbage til, hvad det indeholder. Hvordan bliver testopgaverne til? Ja, der er nedsat internationale ekspertgrupper, som udvikler rammerne, teoretiske rammer for testopgaverne. Og derudover kan vores egne fageksperter fra Aarhus Universitet også spille ind med opgaver og kommentere på opgaver. Det er sådan, at der fra starten af udvikles 3 gange så mange opgaver, som der skal bruges i den endelige test. Og det betyder, at der sorteres nogen fra undervejs. Det sker blandt andet i forbindelse med, at der gennemføres en pilotundersøgelse. Den er jo så gennemført nu her. Hvis der viser sig, at der er nogle opgaver, som er meget svære i nogle lande og meget let i andre lande, ja, så sorteres de fra. De kan også sorteres fra, hvis ikke de passer i nogle landes kontekst. Eksempelvis i naturfag blev det for nogle år siden lavet et opgave, som spurgte ind til elevernes holdning til, at vindkraft ville komme til at udgøre mere end 5% af elproduktionen.
På det tidspunkt udgjorde vindkraft 20% af elproduktionen i Danmark. Så derfor er det ikke en særlig smart opgave at stille. Så den opgave, den røg ud i alle lande. Så opgaven skal jo give mening i alle 70 lande. Så alt i alt lander vi altså ud med at bruge en tredjedel af de opgaver, der er udviklet i testen. Hvad indeholder testen, det vil jeg også se mere lidt senere. Men der er typiske forbindelse med testen. Der er billeder, der er grafer, der er tekst og tabeller, som beskriver en situation fra det virkelige liv, som eleverne så stilles opgaver i relation til. Den er nu computerbaseret, det betyder, at der er en række muligheder for at afprøve og illustrere svar for eleverne. Så er der spørgeskemaerne. Der er delt spørgeskemaerne til elever. Der spørges ind til forældrebaggrund, hvad det er for en forældreopbakning, de får fra hjemmet, om de får lektiehjælp og af hvem i familien, om de er nervøse og bekymret for at gå til prøve, hvordan de i det hele taget oplever det at gå i skole, hvordan de oplever at få feedback fra læreren, hjælper læreren, får de at vide, hvad de er gode og dårlige til med via. Er det generelt støj og uro i timerne? Der bliver også spurgt ind til, om de modtager ekstra undervisning. Den ekstra undervisning, de modtager, det er så i skolen, er det uden for skolen, og hvem varetager den ekstra undervisning? Hvilket omfang har den, og hvorfor er de startet på at få ekstra undervisning? De spørges også ind til, hvad deres forestilling er om fremtiden, hvad deres ønsker om fremtiden. Skolelærerne spørges også ind til forhold omkring skolen, som kan forventes at have betydning for kompetencerne. Det omkring de ressourcer, der tror det hele, lærernes faglige udvikling, om I bruger test på skolen, frivillige test, og hvad de bruges til, inddragelse af forældrene, og hvordan de bliver inddraget. Man kan godt se en række eksempler på de testopgaver, der stilles. Efter hver PISA-undersøgelse frigives der en række opgaver. Der findes eksempler af den på vores egen hjemmeside. Der offentliggøres en lang række opgaver i PISA-publikationerne, der er også på OECD's hjemmeside. Spørgeskemaerne de stilles frit tilgængeligt efter hver runde. Se på et par eksempler på resultater. Hvis vi her tager fra matematik, så kan vi se på, hvordan matematikscoren har udviklet sig her fra 2003 frem til 2012, og der kan vi se, der har været et svagt fald i scoren. Danmark ligger lidt over OECD-niveauet, hvor der i øvrigt også har været et svagt fald i matematik. Vi sammenligner os ofte i rapporten og i øvrigt med de nordiske lande, som vi har en del til fælles med. Og hvis vi også gør det her, så vil vi se, at vi ligger lige over kanten af de fleste nordiske lande på nær Finland, som ligger markant over. Men det er det kendetegn, de nordiske lande, det er, at der generelt har været et fald i matematik. Og det skyldes, som vi også vil høre nærmere om, at eller i hvert fald noget af årsagen er, at der er blevet færre meget dygtige elever. Det, der har været omtalt og diskuteret en hel del i forbindelse med PISA-undersøgelsen, det er opgørelsen af andel elever med utilstrækkelige læsefærdigheder. Og herved forstås, at man vurderer, at de vil have svært ved at gennemføre en ungdomsuddannelse. Det er jo ikke det samme, som man ikke kan gennemføre en ungdomsuddannelse, men det er en væsentlig barriere for at gennemføre en ungdomsuddannelse. Og der er 15% af eleverne i Danmark, der falder i den kategori. Kategorien har været faldende over 10. I starten, da PISA blev testet, var det 18%. I forhold til nogle af de nordiske lande, ligger Danmark forholdsvis lav med den andel, der er dårlige læsere. Igen skiller Finland sig ud. Og vi ligger, som vi så ligger noget over, vi ligger generelt under OECD-gennemsnittet. I den anden del, der har vi de meget dygtige læsere, som udgør 6% i Danmark. Det ligger i underkanten af de øvrige nordiske lande og OECD generelt. Det var nogle talmæssige eksempler. Der kom også en lang række andre typer af resultater ud fra PISA. Eksempelvis fra matematik,
så ligger danske elever bedst med hensyn til at fortolke svar, og de ligger dårligst i forhold til at udføre beregninger. Danske elever har generelt en stor tiltro til egne evner. De er så samtidig realistiske i forhold til, hvad der er deres kompetenceprofil, hvad de er gode og mindre gode til. De er overvejende glade for at gå i skole. Så er den nye hoveddomæne i PISA, som er problemløsning i samarbejde med andre. Det er første gang, man prøver at teste det, og det er jo baseret på, at man nu har adgang til computer, som er en helt nødvendig forudsætning for at gennemføre den her test. Det er ikke alle lande, der gennemfører testen. En række lande mener ikke, det er specielt vigtigt at teste, og nogle lande mener også, at det er lidt for svært at teste. Men det er altså en kompetence, som vi her i Danmark anser for vigtig, så derfor er vi blandt de lande, som gennemfører testen. Og hvad er det så, der skal testes? Ja, det er forståelsen, den testpersonen, elevens forståelse for sin egen og klassekammeraters rolle i processen med at løse et problem. Det er elevens egen aktive bidrag til løsningen, og også samtidig at anerkende, hvilken anerkendelse man har af de andre elevers bidrag. Der testes også i forhold til den dialog, diskussion og samarbejde, der er i gruppen frem mod løsningen. Og jeg vil så vise et eksempel på en opgave. Det er så en af de opgaver, der ikke kommer med her i testen. Det er en af de opgaver, der er slettet. Og det kan I blandt andet også se i forhold til omtalen af læreren, din lærer, frøken Carlsen. Det er jo en lidt gammeldags omtale i en dansk sammenhæng. Så hvis nu opgaven skulle have været med, så ville det have blevet ændret i den sproglige korrektur. Det opgaven helt kort drejer sig om, det er, at vi har en dansk skoleklasse, som får besøg af udenlandske elever. Man skal så finde ud af mellem tre seværdigheder, hvad det er for en af de tre seværdigheder, den udenlandske klasse skal se. Og det skal testpersonen så diskutere med tre kammerater. Det, man har til rådighed, det er, at man har chat. Man kan linke ind til oplysninger omkring disse værdigheder. Man kan bruge den notesblok og skrive på, som alle kan se. Og det, man så får respons, det testpersonen får respons fra de andre elever, det er så skiftevis hen ad vejen, at de er meget samarbejdende, de er meget imødekommende. De er meget konfliktende, de er modstandere i forhold til eleven. Så man tester forskellige samarbejdskonstellationer i forhold til eleven. Og her kan I se et eksempel, hvor opgaven starter, at den ene af eleverne spørger, OK, hvor starter vi, og vores testpersoner får fire svarmuligheder, udvælger en af svarmulighederne. De andre elever i gruppen responderer så på det, og man får nogle nye svarmuligheder. Og testen udvikler sig så således, at i løbet af testen er det mere og mere oplagt, hvad det er for en svarmulighed, der er logisk i forhold til det input, man har fået fra kammeraterne. Og det er så det, man scorer efter i høj grad, men så vælger jo det, som er mest logisk. Jeg vil så gå over til, som afslutning på mit oplæg, og samle op på, hvad PISA kan bruges til, og hvad PISA ikke kan bruges til. Ja, PISA kan jo ikke bruges til at give et fuldstændigt helhedsbillede af skolen. Vi måler jo ikke de mundtlige kompetencer, vi måler ikke demokratisk dannelse, personlig udvikling med videre. Man kan heller ikke bruge til at måle på den enkelte elev, skole eller kommune, fordi som jeg sagde før, så måler man ikke det samme. Hvis man har to elever, så er det ikke så er det helt sandsynligt ikke gennemført samme sæt af opgaver, så derfor vil de ikke kunne sammenlignes. Hvad er det så, PISA den kan bruges til? Ja, det er, som jeg også har startet med, at den kan bruges til at give os alle sammen politikere, kommuner, forskere, skolelærer og lærere et information til at se på os selv og reflektere over, om vi er tilfredse med det, vi ser i forhold til skolevæsenet. Vi kan diskutere og udvikle det, som vi synes, der er nødvendigt, blandt på baggrund af den viden, vi har for PISA. Og PISA kan give inspiration til, hvad det er værd at undersøge nærmere. Blandt et eksempel på det kan være, at PISA viser, at der er nogle lande, der er bedre til at bryde den sociale arv end Danmark.
Så en mulighed kunne jo være at se nærmere på de lande, hvad er det, de gør, som i højere grad bryder den sociale arv, og så måske bliver inspireret af det. Det var det, som jeg har valgt at trække frem som et overblik over PISA, og vi vil så herefter gå videre med de specifikke områder. Der vil først komme et oplæg fra Helene Sørensen omkring naturfag, og derefter vil det komme, efter vi holder en pause der, så vil der komme et oplæg omkring matematik, og derefter vil det komme et oplæg om, hvad er det PISA måler, hvis vi sammenligner det med de nye fællesmål, altså hvilken sammenhæng er det mellem PISA og fællesmålene. Så holder vi en pause, og derefter vil der så være oplæg omkring den praktiske gennemførsel af PISA. Hvad er det for nogle opgaver, som vi som PISA-konsortiet varetager, og hvad er det for nogle opgaver, vi forventer, at I varetager. Og så samler vi op til sidst med henblik på spørgsmål og kommentarer. Og der kan jeg sige, at Claus Jepsen fra Undervisningsministeriet, Tilsyns- og Kvalitetsstyrelsen, også er til stede, hvis I har spørgsmål, som er naturligt for ham at svare på.